Jeg kan godt lave hjemmeside. Så lav en hjemmeside for helvede. Du skal jo ikke sige, at vi har en hjemmeside. Når vi ikke har en hjemmeside, nu er de store fine nære, mand. Kirsten, nu er kraftigt så grim. Don't call me Carsten again. Så er Kirsten. Nu smider Kirsten. Would you be my girlfriend, Kirsten? Let's hold it in other tongues. Jeg kan ikke nå dig. Jeg kan ikke nå dig. Lad os kysse med tungerne. Skal vi ikke kaste dig igen nu? Jo. Okay. Men husk at besøge vores hjemmeside. Som vi ikke har endnu. Når den er blevet bygget. Spunk.dk. Det er den her, du. Er du en hot chick? Jeg er en hot Er chick. det der snak? Ja, der kan man fanden jeg kigger på, mand. Jeg kigger på noget rødt lige nu. Den her, den er bare pisse tung. Eller please zoom in this. Would you be my girlfriend? I will be your girlfriend, friend. Er det nu, jeg skal stoppe den, eller bliver jeg bare ved? Bag. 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 Bob. Giv mig noget chip. Godt med chip. Jeg gider aldrig. Det kan godt, det her chip. Det kan anbefales derude. Kan jeg ikke få en vingummi? Jeg elsker vingummi. Jeg lægger link ind på vores hjemmeside, når Jeg vil jeg have en bygget med vingummi. chip. Jeg vil fandme have en vingummi. Jeg vil have en. Giv mig en vingummi. Giv mig en gummi. Lige munden. Hvornår får jeg min vingummi? Der er vist ikke vingummi. Der er ikke flere vingummier. Jeg vil have en. Jeg vil have en vingummi. Giv mig noget vin. Gummi. Det var sjovt. Ej, det var ret sjovt. Okay. Spunk. Nu kommer lys til verden.